I'm getting really blue. Godmorgen og velkommen til den her video. Og det er bare sådan en lille hyggevlog, så vi bare lige har lyst til at vlogge. Jeg har fået halvdelen af mit tøj på. Det er fordi, at jeg har startet i gymnasiet og sådan noget, så er jeg rigtig svært ved sådan at finde tid til at sætte mig ned og filme videoer. Der har jeg tænkt mig bare at vlogge i dag, fordi det er sådan nemmere at bare lige tage kameraet med. Men nu der skal jeg i hvert fald tage i skole, og så efter skole, jeg har tydeligt fri i dag. Jeg er fri kl. 11:35. Jeg skal i hvert fald i skole, og så efter skole, der skal jeg så over til Ida. Og så skal jeg være sammen med Ida og Astrid over på Sjælland. Så det bliver mega hyggeligt, og det glæder mig mega meget til. Så det er derfor, det bare sådan bliver sådan en lille hyggevlog. Og jeg er lige vågnet, men jeg havde faktisk fuldstændig glemt, at jeg ville vlogge i dag. Så jeg har spist morgenmad og sådan noget. Og nu er jeg ved at tage tøj på. Vi ses. Egentlig bare. Det her, det er så mit outfit for dig. Fun fact, det var stort tøj, jeg havde på første skole. Men jeg har i hvert fald bare min bukser her, der er for lige vold. Og min trøje, den er for Sarah. Og så skal jeg have min Comme des Garçons sko på. Jeg har fransk i skole, så jeg ved godt, hvordan man snakker fransk. Men jeg vil i hvert fald bare tage i skole, og så ses vi efter skole en gang. Hello again. I am just... I just got home from school, and now I've eaten some lunch, and it's 12:30. And so it's almost 1. I'm just, you know, at home and waiting for the clock to be like 2 or something. So I have to walk to the train station. Okay, jeg skal stoppe med at snakke i min snu. Og jeg tænker nok, lol, Camille, hvorfor har du jakke på? Men så siger jeg bare, lol, det er fordi, der er fucking koldt over det hele. Og mine fødder, de fryser også fucking meget. Der vil jeg gå lige nær regnbukser på. Jeg tror egentlig bare, at jeg vil vende tilbage, når jeg sådan er på vej derop måske. Vlogger! Oh my god! Ej! Hvad er det, vi skal lave, Camilla? Det ved jeg ikke. Skal vi ikke bare mixe en hel masse lækre ting sammen? Jo. Skal vi ikke have en vogn? Det er sådan noget. Altså, ikke mig. Okay, så vi er i Netto, og vi skal have noget aftensmad. Lidt snak. Har vi ikke stadig popcorn til sidste gang? Nej, jeg tror, jeg spiste. Because I'm that fat. Prøv at se min kæmpe gumse her. Ind i min tæske. Hvad skal vi have i kroner? Ej, det bliver man sgu ikke med dig, gutter. Så vi laver sådan en stop motion? Nå, nej, det er ikke, det hedder. Montage. Jeg har bumset ind. Skal vi så købe noget kylling og komme oven på vores nachos? Ja. Yeah. Vi skal lige have nogle chips af. Nachos. Chips. Og vi skal have sauna også, ikke? Åh, ja. Medium. Ikke? Hvorfor ikke strong? Vi skal spise chocopops på morgenen. Ej, vi spiser sundt for tiden. Kjoldskål. Plantekoldskål, hvad fuck? Nej, men nej. Hun er blevet mega populær. Ja. Har I set, at du lige i? Nej. Det gør jeg på grund af, en af mine veninder er startet på værts i år, ikke? Okay. Det er de der popular girls, kan jeg godt fornemme. Det er sgu da kun på grund af, at hun er anden års. Ja, og det er det sikkert bare. Ja, ja, men det var hun også sidste år. Ja. Okay, det her tager du ikke med din blog. Ej, okay, det skal du ikke. We're going on a trip. En private rocket ship. Skummelk. Nu er vi kommet op i lejlighed. Og vi har lige set noget Netflix og sådan noget. Jeg går ud og laver noget mamse. That was good, because it sounds like. Jeg kan ikke få det her pisse. Ja, vi skal have nachos. ASMR. Ida. Ej, jeg har fået helt mange timer. Hvad er opdateringen? Så vi har fået lavet mad. Og der er kommet nachos i ovnen med ost på. Mm. Og nu fryder vi bare 10 minutter. Og så har vi... Hvorfor er de ikke hjemme i dag? Jeg vil gerne se dem på. Så har vi bare dækket op og tændt stearinlys. Det var mega hyggeligt, ikke også, Astrid? Ej, Ida, pas på. Det er ikke fandme ud. Jule, jule, jule. Og julen var lige til påske. Fuck. Så er der mad. Lys lige.
Nu der har vi lige spist mad, og nu står Astrid og øver vores gamle opvisning fra Bern. En fan. Okay. Okay, jeg tror lige vi pauser det her, hvis jeg lige skal vlogge. Lige nu der skal vi egentlig bare til at hygge. Ja, vi skal til at se film, og vi vil se, om vi kunne finde After et eller andet sted. Ej, vi skal altså, når vi har set film, så skal vi kigge på mennesker. Det er min yndlingshobby. Synes jeg, jeg elsker det. Så går man bare og kigger, og så, ja, så finder man bare altid en fordrag fra om folk, sådan noget, men dømmer på sådan noget. No, fint. Så, altså, man ser bare sådan nogle interessante mennesker. Nogle gange, så gad jeg altså virkelig godt bare kunne være usynlig, og man bare kunne kigge på mennesker. Hvis man kunne have et arbejde, så... Gå en tur og sådan noget, tøj eller sådan noget. Ja, vi skal. Ja. Så skal vi se, om vi bliver catcalled. Vi gik fra stationen. Nej, herfra til stationen, som klokken hvad? Klokken 9. Ja, og så skulle vi jo så ind og se film. Ja, vi skulle ind i biografen, og vi havde sådan noget totalt slækkertøj. Altså, vi havde nattøj på. Jeg havde de der bøsse shorts på. Ja, og jeg havde sådan bare sådan de der dansede shorts, det ikke også? Og så blev vi catcalled 2 gange. Ja. Altså, nogen der råbte ud af bilen til os. Jeg synes, de der ud af bilen, de var mega klamme, fordi sådan... Mm-hmm. Først så råbte sådan, hey, må vi få jer et snap? Og så piftede de, yeah. Og så var det omvendt det hele. Ja. Altså, bogen... Jamen, det var jo lige så... Bogen, den er... Godmorgen. Nu vil vi lige stå op. Vi har lavet morgenmad. Og så er vi at koge et æg herude på et æg. Og så har jeg lige lavet scramble eggs og sådan noget. Hvad skal vi lave i dag? I dag, der skal vi bare hygge. Ja. Og i går, der fik vi set After, og det var en skuffelse. Ja, det er bare status. Og jeg skal måske lige have min armbånd på. Nu der er vi i hvert fald bare på vej ud af døren, fordi nu skal Astrid hjem. Ej, der er mega meget sol på. Skal vi gå ned og tage en, eller hvad? Lol. Farvel, Astrid. Hey. Nå. Jeg har ikke kunnet klare dem, Astrid. Lige nu, der sidder vi her lige, og vi har lige bestilt noget mad. Nu der er vi lige kommet til bage til Carlsberg. Og vi har lige købt noget olie. Så det skal I være med at namme nu, fordi vi har ikke fået noget frokost. Det har Ida købt. En rem fra nord. Købt en ring fra Visk ind i nord. Og jeg har ikke købt noget, fordi I'm broke as fuck. Den er 10 minutter over 5. Vi sidder hernede i gården og har taget noget vand og sådan noget med hernede. Men ja, vi skal tage og spise vores mad. Statusopdateringen er, Ida, hun har sat mig til at lave popcorn. Okay, så vi har lige taget nogle billeder, og nu forsøger hun at lave popcorn. Jeg forsøger ikke, at vi skal til at søge filmen, men vi skal se en eller anden... Hvad hedder det, Mille? Hvad hedder den film der? Jeg kan slet ikke snakke. Jennifer's Body, tror jeg. Jennifer's Body. Jeg koncentrerer mig slet ikke. Så! Er der not? Det er faktisk majs. No, it's not. Ej, nej! Lad det ikke være plads til galt. Det ser så klamt her. Ej, de er bare sådan gamle mennesker. Mhm, det er sjovt. Ej, den er virkelig tummet ind. Vi spiser noget morgenmad. Ad, ja. Det var fint med savn. Hvad skal vi lave i dag? Jeg skal lave matematik op i dag. Åh, så kan jeg rigtig gøre video, mens jeg sidder og laver det. Ej, det ser mega hyggeligt, så sidder vi der på vores computer og er rigtig flot her. Det er. Hvad hedder de der tog der? S-tog. Ja. Okay, så kalder jeg det bare et tog. Så skal jeg tage et tog kl. 16.01. Det er en bare status nu, vil vi fortsætte med at se en hel masse trailer. Og så vil jeg spise min mormor. Status er, vi sidder og laver matematik, eller hun gør. Vi lige spise nogle popcorn, og klokken den er 1:12 lige nu. Det er egentlig bare livet lige nu. Nu er vi egentlig bare på vej ud af døren, hvor jeg så skal ind til Kastrup Lufthavn, og så bliver hentet af Mutti og Fatty, fordi de har været i Paris. Så vi kører mig hjem derfra sammen med dem, og så vil jeg egentlig bare afslutte den her vlog her. Og så håber jeg, at I kunne lide at se med, og hvis I vil have flere af dem her, så må I meget gerne smide like, og hvis I vil se mere til mig, så må I meget gerne subscribe, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i min næste video. Hej hej! Hej!